Samsung Galaxy Ace er Samsungs bud på en mellemklasse smartphone med Android-systemet. Den spiller altså i liga med mobiler som Wildfire fra HTC, LG Optimus One og Sony Ericsson Xperia Neo. Men Ace'en her har et kæmpestort problem. Den er alt, alt for dyr. Men det vender vi tilbage til lige om lidt. Lad os starte med at se på designet. Egentlig er det et ganske nyligt design, men øh, der er heller ikke rigtig noget at råbe på raf for. Og skærmen, ja, det er jo en væsentlig del af en smartphone. Her på Galaxy A er den sådan helt okay, men der er langt op til topmodellen Samsung Galaxy S fra sidste efterår. Hvilket jo også er helt fair, når der faktisk er tale om en topmodel, og det her det jo altså er en mellemklasse mobil. Men vent nu lige et øjeblik. Det her det bringer os tilbage til vores allerførste pointe. Galaxy Ace, da den kom på markedet, blev den meldt ud til en startpris på 3.000 kroner, og lige nu koster den lige lidt under 3.000. Og en hurtig søgning på mobilpriser.dk afslører, at Galaxy S, altså topmodellen, nu er nede i en pris på under 3.000 kroner, eller i hvert fald på niveau med Galaxy Ace. Og så forsvinder hele ideen jo med at gå på kompromis og købe en billigere model, når man faktisk får så meget mindre for pengene. Derfor er anbefalingen at droppe overvejelsen omkring købet af Galaxy Ace og i stedet for at købe en Samsung Galaxy S. Ace har også flere mangler, der gør, at den simpelthen ikke er værd at investere sine hårdt tjente penge i. Blandt andet er der ingen opsætningsguide, der følger ingen hovedtelefoner med i pakken, og selv under opkald er der problemer. Vi har oplevet dårlig lydkvalitet og i flere tilfælde problemer med at få lov til at afbryde samtalen. Til gengæld er sms-skrivning på Galaxy Ace fornøjelse. Tasterne de er gode at skrive på, og bogen, den er også ganske forrygende. Men det kvalificerer næppe den her telefon som et smartphone, og alt det andet lige vil det da også være ganske pinligt. Men til den her pris, der vil vi i stedet for anbefale storebrugeren Galaxy S, og skal du have en mellemklasse mobil, der er lige smule mindre i størrelsen, så overvej i stedet for en HTC Wildfire eller den kommende Wildfire S som et rigtig godt bud. Derfor kan det kun blive til to ud af 6 stjerner, og det er karakteren vi giver for en mobil, der præsterer et minimum af, hvad man kan forvente til prisen. For at stramme det hele op, så lad os sige det på den her måde. Galaxy Ace er på ingen måde en mobil, vi kan anbefale, medmindre at du får den foræret eller smidt i nakken.